Hej og velkommen til, Handel Christensen fra cykelstart.dk, og i den her video der vil jeg give jer en demonstration af Blackburns Countdown 1600. Det er en 1600 lumen LED-forlygte, som er velegnet til både brug på mountainbiken, såvel som på landevejscyklen. Den har et indbygget batteri, så det vil sige, at du slipper for den store eksterne batteripakke, men den har stadig kraftigt nok lys til at kunne blive brugt som en af de primære lygter på mountainbike til single track her i vinterperioden. Lygten har, som I kan se her, et fint display. Det er lidt svært at se. På toppen af lygten er det altså en af de ting, som gør lygten ret unik. På det display der kan du aflæse, hvilken tilstand den er i, og du kan også aflæse, hvor meget batteri der er tilbage. Og det er super smart, så du kan se, at der for eksempel i den tilstand, jeg er i nu, som er blitz, som den hedder, som er den allerkraftigste, der har jeg 1 time og 9 minutters batteritid. Det giver altså et super overblik, hvis man er ude på sporet og gerne skulle have batteri til at komme hjem også. På to knapper heroppe øverst på lampen, der kan du simpelthen skifte de forskellige tilstande. Nu er den på high, nu er den på medium, nu er den på low, nu er den på sådan pulserende tilstand, og den har sådan en strobetilstand her, som man kan bruge på transportstykkerne. Og skruer vi om igen på strobe her, så er der faktisk hele 9 timers batteritid, og det kunne man for eksempel bruge, hvis man brugte den som pendlerlygte, men det er selvfølgelig blitzfunktionen her, som er fuld skrald, eller high, som er lidt mindre, men stadigvæk rigtig fornuftigt belysning her. Den har 2 dioder foran, og det kan man også se her, når vi lyser ned, at den har en rigtig god spredning i lyskeglen. Derudover så rækker den selvfølgelig ganske langt, som den nu skal, så den skal sagtens bruges på sporet i skoven. Batteritiden, den er lidt svingende alt efter, hvordan man bruger lygten, men den i blitztilstanden, som vi lige skifter tilbage på her, som er fuld skrald, der er det omkring en time. Lidt over en time måske, og i strobetilstanden, den hvor der blinker helt vildt, så er det omkring 12 timer. Så der er altså rig mulighed for at variere sit batteriforbrug. Der kommer naturligvis en test på cykelstart.dk, og I skal have tak, fordi I så med. Hej.